Her er lige en guide til batteriskift på Infinity Prime-alarmen. Det man vil opleve, det er, at ens alarm begynder at stå og blinke herover i spænding. Det er fordi, der er en fejltilstand på alarmen. Her vil man med et tryk på piltast ned kunne læse i displayet, hvorhen fejlen er. I det her tilfælde står der battery low i stuen, så det er stuezonen, der har svag batteri. Eventuelt hvis der er flere problemer, så fortsætter man bare ned med piltasten. Her er der kun et problem, det er, at der er lav batteristand inde i stuen. For man kan skifte batterien, der skal alarmen sættes i en testfunktion, for ellers så vil alarmen gå i gang og hyle, skrige og ringe, når man piller låget af inde i stuesenderen, eller PIR-senderen inde i stuen. For at sætte den i testfunktion, så taster man på flueben, og så teknikerkoden til den pågældende alarm. Den her har en teknikerkode, der hedder 6005, så det taster jeg nu. Så er vi kommet ind i main-menuen, og der tager man piltasterbladet ned til nummer 7, og taster flueben. Når man er kommet ind i den funktion, så står der så 7 service for oven, og så begynder den at tælle ned i bunden, når vi kører med piltasten. Og der kører vi op på 7 igen, transmitter og taster flueben. Når vi kommer derind, så er det så står 1 i bunden, og der bladrer vi ned til nummer 2, TX test og taster flueben. Nu er alarmen sat i testfunktion, og nu kan vi skifte batteriet ude i rumføleren. Her lader vi den bare stå indtil låget er helt på rumføleren igen, for ellers vil alarmen også gå på. Her vil den blive stående i den her testfunktion de næste 7-10 minutter, og så vil den faktisk selv springe ud. Så når vi sætter den i testfunktion, så er det med at komme i gang med at skifte batterierne. Her sidder rumføleren, hvor vi så skal skifte batteriet i. Det er lidt forskelligt, hvordan man lige kan komme til, men den gængse måde vil være, at man sætter en tommeltot på den bagerste halvdel af rumføleren her. Den bagerste tommeltot, den trykker man opad på, sådan at den bagerste del af rumføleren bliver trykket opad. Så tager man ved fronten og trækker kraftigt nedad i frontdelen, mens man trykker op på den bagerste del. Og så kan man lige vippe PIR-senderen fra hinanden. Det er fordi, der sidder en lås her, som går ind og hasper sig fast i forkanten. Og ved at klemme dem fra hinanden, så går det løs. Man må aldrig røre ved selve læseren, der sidder her. Og heller ikke løsne skruen herop, for der er lavet en indstilling her på, hvordan føleren skal følge ud i rummet. Man tager bare ved batteriet, trækker den ud lige, så jeg holder øje med, hvordan den var vendt før, og trykker det nye batteri i. Så vil man kan høre sin alarm give et bip, fordi den er i testfunktion. Og i det man tager låget, hægter man på foroven, sådan her ved der, og giver den et fast klem, så man kan mærke, at den er helt klikket på, og den giver lige igen en blink og et bip ud ved alarmen, fordi den kan høre, at låget kommer på. Hvis alarmen nu går i gang, når man går ud og trykker kryds en hel masse gange på alarmen for at gå ud af den testfunktion, vi har sat den i, så er det simpelthen fordi låget ikke er kommet ordentligt på PIR-senderen, og den kan føle, der er sabotage på den her zone. Så er der ikke andet for at sætte alarmen i testfunktion igen, gå ind og tage låget af og få låget ordentligt på. Det er noget, der sker meget sjældent, men det er det, der kan ske, hvis låget ikke kommer ordentligt på. Nu er du udført et batteriskift på din Infinity-alarm.